I dag skal vi lave en af mine yndlingsdesserter. Og for det ikke skal være løgn, så er det også en af de nemmeste desserter. En crema catalana. Og så tænker folk, jamen gud, er det ikke bare spansk for creme brûlée? Altså det er en creme, og den er brændt. Jeg tror også nogle gange, de kalder det leche quemada, hvis du er andre steder. Det skal jeg ikke lige sige, men det er brændt mælk. Men forskellen på en creme brûlée og en crema catalana, det er, en crema catalana, den laver du i en gryde, og så har du maizena i. Så du laver faktisk bare sådan en kogt creme. Hvorimod, hvis du laver en creme brûlée, så putter du den i et vandbad, og så laver du den i ovnen, hvor den står forsigtigt. Derudover er der også noget andet, der er ret vigtigt i en creme brûlée. Vil du ofte bruge halv mælk, halv fløde, hvorimod, eller ren fløde, hvis du er rigtig fræk. Hvorimod i en crema catalana vil du bruge sødmælk. Så er der noget helt andet. Så er der tilsmagningen. I en crema catalana smager du til med skal af citron. Skal af appelsin. Husk, de skal helst være økologiske. Eller i hvert fald ikke overfladet behandlet. Og så kanel. Jeg plejer at bruge kanelstillinger, men desværre er vi i en situation, hvor lige præcis, nu skal jeg ikke pege fingre, men i Rema 1000 i Korsør, havde de ikke kanelstænger. Så i stedet for, så tager jeg noget kanelpulver. Og det er faktisk, hvordan siger man det pænt? Utrolig nemt. Jeg laver her til 4 portioner. Du kan måske godt snige 5 ud af den, men sådan generelt vil jeg sige, det er 4. Og der tager du nemlig 500 gram mælk. Det er en halv liter. Det var lidt for meget. Det var 30 gram for meget. Nu ved jeg ikke, hvordan jeg skal leve med mig selv. I hvert fald, så tror jeg, det går. Og jeg har her, de er allerede skyllet på forhånd. Fordi selvom de er økologiske, kan de godt være beskidte. Jeg tager en tyndskræller, så jeg lige slipper for det trælse af det, der er lidt bitre. Det kunne nok blive bitter, når du får over tilberedt dit sukker. Så tager jeg appelsinen. Og det her, det er sådan, hvad skal man sige, en ret klassisk tilberedning. Og det er mega nemt at lave. Jeg har det bare sådan, når det så er, tager lige en lille smule kanel. Det er jo kaldt en halv teskefuld. Det er ret kraftigt det her, så der er ikke nogen grund til at, altså det er jo ikke, det er juleaften det her. Til side det her, det er vi sådan set færdige med. Og så sætter jeg det op, tænder jeg på det, jeg vil kalde mega lav. Eller ikke mega lav, men det er lav ret meget. Ikke særlig højt. Det er 2. Fordi så står det lige at få en lille smule varme. Men når det får noget varme, så får det også smag fra vores gode sager, som vi er kommet i. Fordi de skal bare have en let infusering af det her. Men så skal jeg bruge 4 æggeblommer. Her kan du også godt bruge pasteuriseret. Jeg synes bare, de smager af kattemad. Så jeg vil faktisk selv være fri. Så der kommer lidt æggehvide med, og så gør det ikke det store. Og de her æggehvider, dem bruger du til at lave en meringesag eller et eller andet guf til din hjemmelavede is. Det er jo stadigvæk lidt sommer endnu, kan man sige sådan. Og i den her portion, der får du, ja, som sagt, cirka 4. Og nu har du de her 4 æggehvider. Pis dem let op. Og når du begynder at komme toppe, så kommer du, for hver æggehvide du har, kommer du 50 gram sukker i. Kom lige lidt ad gangen. Når det er helt opløst, kan du sprøjte det ud, og så tørre det i ovnen. Så har du kys. Her tager jeg så 1 spiseskefuld. En maizena med top. Og til den tager jeg så 2 spiseskefulde sukker. Du vil ikke have den her, den skal være for sød. Det skal være sådan en dejlig creme. Du skal alligevel have brændt noget sukker ovenpå. Ligesom en creme brûlée. Og det, der bruger jeg rørsukker. Hvis du ikke har det, så bruger jeg almindelig sukker. Jeg synes bare, at rørsukker er lidt bedre. Og det skal jeg så have. Bare røre godt sammen. Det vigtigste er at få maizenaen arbejdet ud. Nu kan jeg så skrue lidt op her. Og den skal jeg så have varmet op til, hvad skal man sige, sådan 70-80 grader. Det har jo allerede en dejlig duft af det der sådan eteriske olier fra appelsin og citron. Kanelen, der lige ligger sig som sådan en bund. Og du har maizenaen i, for at så har du stivelsen, der gør, at den ikke splitter. Og det er jo det, der gør det så meget nemmere at lave den her creme, end det er at lave en creme brûlée. Du har ikke det er også meget hurtigere for den sags skyld, for så snart at jeg lige har kogt den her creme op, så er den færdig. Hvorimod en creme brûlée, den skal jo også lige, altså når du ligesom har varmet din creme op, så skal den lige sættes i et vandbad, og så skal du holde øje med den. Og problemet er også, det der gør det lidt svært ved en creme brûlée, synes jeg nogle gange, at hvis du har, der er så lille forskel faktisk på mængden og hvor meget varme det skal, fordi hvis du har fyldt så meget i et glas og så meget i et andet glas, så vil den her, hvor der ikke er så meget i, blive færdig før. Og den anden er så ikke færdig, eller så er den anden alt for varm. Så det er meget, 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 meget nemmere
at lave det, den her cocktail. Og hvis man som mig har, du ved, min far har jo boet i Spanien i snart 20 år, tror jeg. Altså, jeg har jo ikke rigtig tal på det længere. Så synes jeg ikke, at så får man jo også noget nostalgi omkring den her. Og det er jo en ganske enkelt dessert. Der er ikke, der er, det er jo sådan en klassisk dessert, som man vil få, hvis man skulle ud og have... Der er ofte i Spanien kan få sådan en menu de lia, sådan en dagens menu. Så er der en lille dessert til at slutte af på. Det er jo ikke sådan, ligesom når vi tager ud og spiser, så forventer vi bare festfyrværkeri, og folk de kommer med fontæner og alt muligt andet. Det er det jo ikke jo. Der er det jo mere sådan helt nede på jorden-agtigt, bare lige tage ud og spise lidt hurtig mad. Og der er det her jo genialt. Det er jo ikke særlig kompliceret, og det er jo sådan en hverdagsdessert. Sådan en hverdagsluksus. Så nu begynder den at dampe den her, og så er vi faktisk der, hvor jeg vil sige, så kommer vi den op i. Og du tager lige og rører. Når det første kommer i, så får det lige røget ordentligt ud. Det gør bare livet meget nemmere at lige få kanterne tørret ned, og så kommer jeg resten op i. Og der kommer jeg det hele op i. Så tænker man, skal det der nogensinde blive til en dessert? Så bare roligt, det skal det nok. Lige får det kørt godt rundt. Og så tager jeg nemlig lige, og... Det var dumt. Jeg fik da sorteret nogen af mine citrusskaller fra. Kan jeg lige det, så gør jeg det lige igen. Se, så bliver den ekstra fin, når man kalder den dobbeltside. Så er de alle sammen side fra. Det der er ved det. Man kan jo sige, at ved sådan en fladbunden gryde her, så er det nogle gange en god idé at have sådan en her. Så kommer det ordentligt ud i kanterne. Man kan jo ligesom se, hvis du kommer aldrig helt nøjagtigt lige så meget ud i kanterne, hvis man kan se forskellen her med den her, så kan det godt have en tendens til at brænde det på ud i kanten. Ellers, som her, brug en dejskraber, hvor du også sørger for, at alt nede i bunden er væk. Nu skal jeg bare have den her op at koge. Gør det sådan lidt gelinde. Ikke for hurtigt, men gør det sådan lige... Hvordan siger man det pænt? Den skal bare lige have lov til at varme op. Den har jo allerede noget varme i sig, men den skal op at koge. Så koger du den bare et minut, så du lige er sikker på, at smagen af... Hvad skal man sige? Det der stivelse, det er kogt ud, så den ikke smager af majsine. Og man kan sige, hvis du ikke har så meget kraftig og hurtig varme på, så er det også lidt nemmere at styre, at den ikke brænder på. Og det er jo ligesom det, der er alfa og omega. Den her gryde er rimelig nem at, hvad skal man sige, slippe let, men der er bare noget mælk, det brænder bare altid på. Det koger over og brænder på det øjeblik, du kigger væk. Og jeg har de her morgenmadskål. De er rimelig fine at sætte i. Det kunne også være sådan nogle vægtskåle, du har, eller de der klassiske lærskåle. Nu går det lidt stærkt. Så skal jeg bruge min piskeris. For det er vigtigt også at få pisket rundt i det, så det ikke køter eller sætter sig. Men prøv at se, vi har her næsten nu. Jeg blev lige enig i mig selv om, at det var faktisk bedre at bare bruge et piskeris. Men se, den begynder allerede at sætte sig en lille smule, men den er ikke færdig endnu. Vi skal lige have den over boble. Bare lige en lille smule. Sørg for at komme godt ud i kanterne. I hvert fald, hvis du har et lus, der er stort nok til at... og varme på hele pladen, og du vil bare, det må ikke brænde på, fordi det efterlader sådan en utfattelig træls smag i din creme. Altså lige nu der er vi på 2-3, har jeg lige skruet op på, ud af 9. Det er jo en lille, der er kun en, der er jo skal 700 gram her, så det er jo meget, meget, meget lille, hvad hedder det, mængde af væske. Så det kommer jo hurtigt op at koge. Nej, det har bare duften af den der blanding af appelsin og kanel. Det er spansk dessert for mig. Og så sætter den jo direkte på køl. Og når den er kommet på køl, skal den stå der, alt afhængig hvor stor det er, 2-3 timer. Og så tager du, kommer lidt rørsukker på, brænder den. Og så er din dessert færdig. Og så må du jo selv bestemme, om du er typen, der vælger, den skal gøres lidt mere fancy og alt muligt. Jeg synes, den er bedst, når den er helt simpel. Jeg skal ikke dimme dit lys. Du må helt selv bestemme, hvad du synes, der er det fedeste i hele verden. Det her, det er i hvert fald sådan, at jeg vil lave den, som man laver den klassisk. Det er nu bobler den. Og hvis du ikke har haft, hvis du har lavet en creme anglaise, som jo også er sådan en legeret creme her, og der ikke havde været maisena i, så havde jeg jo skilt for nu. Men, jeg tager min creme og kommer i. Man kan også sige, at det kan hurtigt blive lidt for meget. Ja, det er gode. Og nu laver jeg den lige med det samme. Hvis den havde stået lidt, så vil jeg måske lige køre den igennem en sigte, inden den kommer herop i. Fordi den kan godt lige tage og, du ved, klump en lille smule. Og det kan bare piskes ud. Det kan man hurtigt komme af med ved at lige at piske den hurtigt gang. Men nu skal de her sættes på køl 3-4 timer.
2-3, 3-4. Afhængig af, hvor koldt der er i køleskabet. Og så kan vi snart nyde den. Er det trylleri? Åh, jeg ved det næsten ikke. Men jeg havde faktisk lige to, der havde stået for dage i mit køleskab. Fordi jeg siger det, at jeg bryder mig ikke om det, men jeg havde faktisk testet en lille smule. Jeg har købt noget røvsukker her, og det er ret groft, det her røvsukker. Røvsukker. Har du mere af det? Åh, jo tak. Kan jeg lige få en kaffe med røvsukker, tak? Ja tak, så gerne. Nå, men det kommer jeg så ud over i et fint, tyndt lag. Og det er sådan lidt groft, det her, så det kan godt, det skal næsten varmes lidt for meget. Men nu er det det, jeg har, så kan jeg jo ligesom ikke gøre så meget andet ved det. Hvis jeg bager noget kage med det, så kan jeg få købt noget andet. Men hvis du kan finde noget forholdsvis fint rørsukker, så er det altså ofte meget nemmere at brulere dem. De er sat så tilpas let her, at det jeg plejer at gøre. Kom en god spiseskæffel op i, og så kan man ligesom køre den rundt sådan her, og så fordeler det sig på toppen. Og så det der i overskud, det vender du bare over i den næste. Og så har vi vores brænder her. Og så bevæg den hele tiden. Det skal ikke være stille. Sådan. Og så faktum er, at jeg kan bedst lide dem her, hvis de faktisk, de skal ikke være varme, de må godt være lidt lune, og den har jeg måske lige fået lige til den bitre side, men det går også. Sætter vi dig op igen, så skal vi ikke bruge dig noget tid. Så har jeg det her. Du skal lige være opmærksom på, at de bliver lidt varme. Så hvis det er, at du, jeg har prøvet, da jeg underviste, hvor vi skulle lave creme brulee, hvor de havde sådan en vægtglas, og der blev der varmet lidt for meget kanten, så kan de altså godt sprække. Vi skal have nyt køkkenbord lige om lidt, så jeg er sådan lidt rowdy med det her, for at sige det pænt. Men sørg nu for at lægge noget under, du har en fin bordplade. Fordi også hvis det bliver så varmt, eller du flammen lige ryger ud, og du har sådan en laminatbordplade. Det får du næppe ros for. Den skal helst være så hård, at den lige skal knase lidt. Hvis du har givet for tyndt lag, så når den er kølet af, så kan du lige hurtigt give en lille smule mere, og så brænde igen, indtil det lige smelter. Det bliver også godt. Fordi man skal helst have et ordentligt knæk på sådan en her. Tager jeg sgu den mørke. Og det bedste er, når de er kolde i bunden, og så man har varmet så meget med blæseren, at det sådan bliver lunt. Skal vi have sådan en, hvad hedder det, ASMR? Creme brulee lyd, jeg har hørt, at det skulle være noget af det mest fantastiske. Det er fandme en god dessert der. Og når karamellen bliver mørk, ligesom det her, så bliver den også lidt bitter. Og det er jo genialt i forhold til, at du har den søde creme, bitter karamel. Det er jo lidt en voksen dessert. Det er virkelig også en billig dessert. Og et lille hack, for du kan nemt lave den her til rigtig mange. Hvis du bare skåler nok, så tæller du den ind. Så skal du lave til 12, hvis du kan stå og brænde. Fordi du kan faktisk, hvis du tager din karamel, altså sukker, og varmer op i en pande, ligesom når du laver brune kartofler, og den får den farve, du gerne vil have, så lægger du den, tager den af, lægger den ud på noget bagepapir, til den køler helt af, så kører du den igennem en foodprocess, så det bliver sådan noget støv, så lægger du det her støv ud over. Fordi når det har været oppe i den temperatur, og det bliver smeltet og sætter sig igen, så får den samme konsistens igen. Det vil sige, du kan meget nemt, i stedet for at du skal, det er svært, hvis du skal bare tage og smide rørsukker over, så smide den under grillen. Her lægger du et lag af det her på, det er jo under grillen. Lige så snart det er smeltet, tager du dem ud, så er de færdige. Den skal nemlig ikke brulere så meget. Så det er nogle gange fordel at lave karamellen på forhånd, og så smide over. Men altså, det her, det var jo en del af mit tapas-show. Hvis alt går alt, så er det her nummer 2 ud af 2 indtil videre. Så må vi se, hvad der kommer efter det. Men vi startede med en tortilla, så en crema catalana. Nu må vi se, hvad der kommer. I hvert fald, velbekomme.